Hej, jeg hedder Kasper. For 17 år siden, der var jeg vært på Huslige Tandbørsten. Det skal laves igen, og der skal findes en ny vært. Og ved du hvad? Han er fundet. Han sidder lige herinde. Han ved bare ikke selv, at det er ham, der skal være vært. Så nu går vi ind og fortæller ham det. Kom. Christian Fuglendorf, ja? Du skal være vært på Huslige Tandbørsten. Hej. Tillykke med det. Tak. Fedt. Hej, hej. Hej. Kan du lige gøre mig en tjeneste og sige det til Emil? Fordi han tror, han skal have jobbet. Så jo. Kan du sige det til ham på en sådan sød og fin, pæn måde. Ja. Super. Ja. Hej Emil. Hej, hej. Det der vært på Huslige Tandbørsten, ikke? Det er fordi, det er sådan, at det har du været til casting på. Ja. Det er jeg også. Nå. Og jeg fik det sgu. Tillykke med det. Tak. Altså, det er præcis det, jeg fik det, og du fik det faktisk ikke. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Du var altså, jo bare bedre. Altså. Jeg fik det. Amen. Så jeg ringer lige, hvis der er noget. Ja. Ha' det godt.